Vi er efterhånden blevet vant til, at teknologien klarer dagligdagens gøremål for os. Og det gælder i den grad også for hvidevarer. Den her opvaskemaskine til underbygning er helt enormt rummelig med sine 14 kuverter. Den har en fabelagtig energiklasse og et dejligt lavt lydniveau, som du uden tvivl kommer til at nyde godt af i hverdagen. Det, der gør den her model helt speciel, er, at den er udstyret med Home Connect, hvilket betyder, at du kan betjene maskinen fra din mobil, mens du f.eks. sidder i stuen eller ude at spise på en god restaurant. På den måde så er du sikret ren service til, når du kommer hjem. Du kan vælge at igangsætte vasken, vælge et program eller blot give maskinen få informationer, og så kan den selv vurdere det rigtige program. Det er næsten for nemt. Udover at være teknologisk intelligent, så er modellen her også særdeles rummelig og fleksibel. Overkurven kan justeres i hele tre indstillinger, så du uden problemer kan få plads til selv større og høje servicedele. Du får faktisk også en tredje kurv allerøverst i maskinen, hvor du får plads til alt bestik, knive og den slags. Underkurven er også rigtig praktisk indrettet, og du kan uden problemer tilpasse den til det service, du har. Og så får du selvfølgelig også en god bestikkurv. Modellen er udstyret med mange lækre ekstra funktioner. Du får blandt andet half-load, som tillader dig at vaske blot en halv fuld maskine, og på den måde undgå at spilde vand, tid og energi. Det er en stor fordel, for det er ikke altid lige nemt at få fyldt maskinen helt op. For mange familier er tid en mangelvare, og derfor har Siemens gjort det brugerne en tjeneste ved at udstyre maskinen her med VarioSpeed Plus, som faktisk forkorter programtiden med helt op til 60%, afhængig af hvilket program du vælger. På den måde kan du speede tiden op, og du får rent service, når du har brug for det. Med intensiv zone får du en rigtig praktisk måde at komme de ekstra snavsede gryder og fade til livs. Der ser din glas og dit bestik, som du plejer, og i underkurven placerer du så det service, der er ekstra beskidt. Så vil sprøjtetrykket i underkurven øges og sørge for at fjerne alt den genstridige snavs. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.